om lidt. Nå. Jeg kaster dig ud over om lidt. Du har taget din oppuslige dumme. Nej. Den blev derhjemme. Jeg prøver at se, det kommer her. Ja, det er så fedt. Og hvis I kigger godt efter, der røg Frimand med. Og Bolsen. Det er der de større badedyr. Men det er jo en tradition, der er... Var det 2004 eller noget den stil, ja, tror jeg, der nok stod. Ja, der kom din guitar, du. Ja. Værsgo. Kan du spille på den? Ja, det kan jeg sagtens. Jeg kan spille på alt, det ved du. Tag den med hjem her. Jeg vil tage den med. Ja. Det er første gang, du har fået en guitar, når vi sidder og kommenterer her. Men det er en tradition, der opstod, fordi at Brøndby-fansene, de drillede med, at det var en flot badedyr af FC København, da de købte blandt andet. Ja, det er jo sådan, historien er. Det er sådan, den fortælling er, ikke? Og så har man taget den her. Det er, ja, det er sgu meget skægt, det her. Det må man sige. Det, ja, der var der en bold, jeg kunne ramme der også, skulle jeg hilse at sige. Ikke? Men, ja. Og så er det der med... Jeg synes, du skal kaste den videre. Nej. Jeg beholder den da. Okay. Jeg ved ikke. Har du bryllup der til kone? Du bliver da ikke filmet op på os, så jeg kan jo godt sidde og spille lidt. Ja. Kommer med på tone, du altså. Jamen, det er godt, det her. Ikke? Jo. Ja, der sidder du. Der er det jo. Og så siger man ikke, men jeg synes, du skal ikke synge. Musikalt. Du er nødt til at synge. Kom nu. Du er stor fan af Bruce Springsteen. Den tager jeg lige, du. Okay. Han smuttede med, tror jeg. Det er god lige. Ja, også at kampen lige bliver afbrudt, fordi de lige skal have lov at kaste med dem der, ikke? Og der er jo lavet en lille ekstra stunt i år, fordi alt det her bliver samlet ind. Spis rejser, har jeg hørt, samler det her ind, og så sker der det, man genbruger dem næste år. Det er også lidt mere miljøbevidst med alt det plastik her, ikke? Ja, apropos, ikke? En god ting. God lille idé. Men altså, jeg nyder det her, Carsten. Det er altså sjovt. Der er ikke så mange steder. Man har den slags traditioner, vel? Jeg tror ikke, man har lige præcis den her nogen som helst steder. Nej. Sidste kamp i sæsonen. Jeg har aldrig helt kunne finde ud af, hvorfor det lige præcis er det 13 minutter, det sker, men det er det bare. Det er ikke noget med det 13. mesterskab. Hold din Twitter-profil åben, fordi der kommer der nok et svar. Det er helt sikkert. Du har selvfølgelig sæbeboblerne i West Ham.